Dejligt hotel i København. Man har telefoneret til mig fra jeres butik og sagt, François, når du kommer, vi skal holde stor fest. Det skal være gala. Voilà, det er så ikke alle, der har fået den besked, kan jeg se. Alors, skal vi se, hvad der står. Forret. Det er det, der er plads her foran jer. Der står semi-ristatur på gazpacho creme marinere felicus rotom. Det er fisk. Ja, det er fuldstændig billigt. Venner, vi kommer ind som en fester her, og man skulle næsten tro, at jeg har drukket gratis hele aften. Hold